Det var Case 3 med Horsens Camping, hvor vi skulle finde en metode, hvor folk kan komme op på toilet om natten, men se nattehimlen samtidig. Og dermed har vi valgt den her. Er vi i gang? Her ser vi så en lille prototyp på, hvordan lysene kommer til at se ud. Vi har sat den ned i jorden, og så er de langs stierne, så det lyser op, men man stadig kan se af det. Og super GTR-lampen her, den har altså sensor, så hver gang man går tæt på den, så begynder det at lyse. Så det er meget miljøvenligt. Og så timer, vi har sat på, at når solnedgangen den går ned, så begynder den sådan at kunne være aktiv. Og så om dagen, der lader den simpelthen på solceller, så vi ikke behøver at bruge el og så videre til den, så det er pisse billigt. Så har vi altså lampen her, hvor solcellen altså lige sidder på toppen, og så herude fra rundt om, der lyser de. Og der har vi simpelthen en prototype. Solcellen heroppe kommer der til at være, og den lyser altså hele vejen rundt om. Og den lyser cirka en 5 meter ude, når der er mørkt. Der er dejlig nattehimmel. Ej, nu tænder lyset, hva'? Man kan bare se alting om, altså en WLED med 18 kW. Den vejer cirka et halvt kilo. Stangen er cirka en halv meter høj og 10 cm i bredden. Så vil den her idé nok være en lille smule dyr, men vi regner med, at på længere sigt, så vil det kunne betale sig at få det her lys sat op. Og så regner vi også med, at kunderne de vil strømme ind, når der kommer lys op.